Okay, laser skin test nummer 1. Vi har fundet det, der ligner en menneskehud bedst. En grillpølse. Er vi klar? Ja, klar. Lad være med at reagere på mig. Så hvis du havde forestillet dig, at du skulle tatovere dig selv med den her laser. Prøv at finde et frit sted, så prøver vi lige puls så hurtigt som muligt. Det var, lidt under 100 millisekunder. Så do not try this at home. God, I love this laser.